Når vi snakker gas, så er det allervigtigste at have flaskerne placeret korrekt. Og siden 1958 har der altså været lov om, at de her flasker de skal stå i et lukket, dræneret rum, hvor gassen, hvis den slipper ud af flasken, kommer ud af båden og ned på vandet. Og det er det vigtigste. Hvad folk ikke forstår, det er, at de her flasker er utætte fra fødslen. For hvis ikke de var det, hvis ikke der var en sikkerhedsventil i, og det er den, der kan lægge, jamen så ville de eksplodere, hvis de blev udsat for varme. Så derfor er flaskernes placering meget, meget, meget vigtig. Dernæst kommer selvfølgelig gasinstallationen. Og der er det meget vigtigt, at man jævnligt går sin gasinstallation igennem. I Danmark har vi en særregel i forhold til andre lande. I andre lande skal der en mand ned og teste anlægget, som skal ned på båden, lave en regning og teste det. I Danmark har vi lavet en regel, som siger, at alle både skal være udstyret med en såkaldt gastester eller bobletester. Den skal være der. Brug den og se, om dit anlæg er tæt. I hvert fald hver gang, du skifter flaske. Og så vil jeg godt slå et slag for, at når man forlader båden i længere tid, så luk for gassen op på flasken. Når man bruger gastesteren, så tester man jo faktisk hele systemet fra gastesteren og ned til og med komfuret. Og det er selvfølgelig vigtigt, at hvis der begynder at være bobler i glasset, så skal man selvfølgelig gå sine samlinger og sine forbindelser igennem. Der er en udbredt misforståelse om, at gasslanger skal skiftes med et specielt interval, og det skal de ikke. Det er rigtigt, de er datomærket, så man kan se, hvornår de er lavet, og man eventuelt kan kalde defekte slanger tilbage. Men en gasslange kan faktisk holde i op til 20 år uden problemer. Men tager man den ligesom og bukker den lidt, og den begynder at krakelere, så skal den skiftes. En anden vigtig ting er jo, at alle komfurer skal være udstyret med det, der hedder en tændblussikring. Det er sådan en lille føleranordning, som gør, at hvis komfuret skulle blæse ud under brug, så slår gassen automatisk fra. Og det er da en god idé lige en gang om året at blæse sin flamme ud og se, om gassen også rigtig stopper, som den skal, inden for de der minuttid, som sikkerhedstiden er. En anden overset ting på gasinstallationen, og som faktisk er det, som giver flest problemer, også med hensyn til komfurerne, det er, at regulatorerne går i stykker. De her fleste regulatorer sidder i ankerbrønden, og det er fint nok, men det er et fugtigt miljø, og det kan beskadige regulatoren. Så personligt skifter jeg selv min gasregulator hver femte, mellem 5 og 7 år. Uanset om den fejler noget eller ej, det er en god vedligeholdelse.